out of time. One more time. Hey, Finland. Ved du noget? Jeg har en god dag, vi får lov. Mr. Bond, vi må gå igen. Leve og lad leve. Så du skal sørge for at gå forrest. Sørge for at gå forrest. Er det den her inde? Nej, helt op i hjørnet. Der plejer vi også at have nogle bondpiger med og sådan noget. Ja. Hvad må man sige? Det er jo Line. James Bond, han er i klassen. Den er i klassen. Den er han. Hey, han. Han er gået ned, han er ud igen. Nej. I slap. I slap. Selv bundfejler. Okay. Tusind tak. Ej, hvor er det flot. Tak for støtte.